Så er fat i halsbåndet. Start den op. Bare stå hernede. Så skal du bare slippe hende. Christina, du skal ikke løbe efter, bare slippe hende, så hun får succes med det. Så lav din lydighedsdel, når hun har sluppet den gang, og han har fået ærmet. Nedlæg. Og 5 sekunder. Hånden ind under og hold pres. Venstre hånd. Højre hånd skal foran ærmen. Ikke på ærmet. Foran. Heroppe. Ja, ikke der. Ikke lige foran næsen. Der ved håndtaget. Ja. Ja. Og det skal ligge inde på hendes forben. Og hvad skal jeg så? Vent. Jens, gå lige om og tage linen. Så siger du dæk igen, og så flytter du ærmet stille og roligt bag om på siden. Du kan ikke være lige så aktiv, når du kommer ind, Jens. Og så går hen og giver den. Mm-hmm. Dæk. Dæk. Og vente. Roligt. Og kører du op i blå. Prøv lige at høre, hvad jeg siger. Du skal gøre sådan her med den anden hånd. Gas. Sådan. Så skal han flytte sig. Så skal han flytte sig. Okay? Hen og linjen. When you make sit exercise, make it like this. Ja, men hun ved det. That was a little bit too soft. Ja. Og lægge ærmen ind på forbenet. Så siger hun skal blive der, når du går. Dæk. Bliv. Stille. Vent. Dæk. Ikke så aktiv. Du er med for, at du skal hjælpe hende bedre op. Du skal længere ned. Gas. Fyr andre om på siden. Du render 3 skridt. Hjælp hende. Sløs lige. Gas. Det er ikke 5 sekunder, det der. Nu flytter du dig. Ret ind, så du selv står, som du skal igen. Det er dig, der har flyttet dig.
Nej, hun skal have det langt. Så fat i læderhalsbåndet, og så lave et slip, hvor hun bare får lov at skrælle af. Og så løber han. Ja, ja. Okay, allow one. Ja. Ud. Super. Oh, super. Ja. Ho, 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 ho. Ho, ho, ja. Ja. Okay, We'll do it a second time. Yeah, one time more. one time more. Så skal du ikke sige, She comes on the direction on this. I take it this. ikke, det hedder ikke ud, når hun er aktiv, det er vel? Må du skulle se i SLIP. Slip. Should I wait? Just like Nina, or what? Oh, there's enough drive in this dog. Du kan godt lige køre ind i sit point der. Du kan godt køre sit point der. Sit. Wait. Bring it to you. Come, stay! Bring it to you. Good. Yeah, it's okay.